Flyt dig, Minnie. Din nede køler. Hvad skal vi lave? Så mig og Charles, mig og Morten, vi efter mig kalder Charles. Mig og se her. Mig og Morten, vi fik lige en spontan idé, og det var at vi skulle lave en en video, som omhandler hvad vil du helst. Hvorfor skal det lys stå der? Shut up! Den skal for det... Hvad hedder det? Nå, no, Max. Nå. No. Ja. Så, Max. Morten, har nu kæft for helvede. Eller var din mund, Charles, mener jeg? Jeg hedder fucking munden. Mig og Morten, Charles, vi har lavet sådan nogle her... Nej. Okay, må jeg lige få papirerne her? Ja, nej, vi tager ind ad gang. Nej, fordi folk skal se, at vi ikke snyder. At vi ikke snyder? Ja, hvordan kan vi ikke snyde? Fordi du lige tog den her, uden at sige til mig, at du tog den. Vi skal lave det der hedder hvad vil du helst. Yes. Så Max han får to valgmuligheder, og en af tingene skal han altså gøre. Kys din hund på munden. Eller slik din modstanders store tå. Jeg har glemt at vaske mine fødder. Minse! Mini! Oh, Mini! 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 Det ser ud til, at Mini ikke er til stede. Så må du hellere snikke mine tog godt og grunde det igennem. Heldigvis for mig, der har jeg sådan et fodfetish. Ja, der er nuller med. Ej, føj for helvede. Ej, føj! Ej, hvordan er den så klam? Der er jo glimmer og lort på. Du må ikke gøre noget. Snik nu for helvede, kom ind. Det er også lige så ulækkert for mig, mand. Ja, hold op. Maja Mortens... liv er meget sejt. Maja Mortens relationship, det er rykket blev rykket videre til næste stage. Æg i hovedet! Eller sterinlys på hånden. Altså, sterinlys, det er det der... Jamen, Max, jeg tager bare noget sterinlys. Ja, jeg gider ikke til det der med æg. Who run the world? By it, water. Fuck, laver du med den der lighter? Hvad er det, der sker nu? Du hælder da ikke det hele ovenpå, Max. Er du klar over, at jeg kan få brandformærkninger? Ja, jeg er godt klar over, at du kan få brandformærkninger, men det... Åh, for helvede, du spiller på mig selv, jo! Det var kun være sådan en drup. Ja. Hvorfor tog du den på skraldespanden? Ej, hvad skal vi bruge sugerør til? Fordi du skal kun prikke den på mig. Du skal jo bare lige gøre sådan her, så du... Du skal kun gøre det fucking lidt. Ej, Max. Max, jeg kan dø af det her. Morten, han er sendt på hospitalet. Morten er ved at være klar igen. Så, Max. Jeg har lige været på spa, det var hyggeligt. Jeg skal enten spytte i et glas og drikke det, eller få varmt sterinlys. Det skal være meget spyt. Og meget, meget spyt. Altså, det skal være sådan, sådan her. Agtigt. Burde jo ikke være klam, fordi det er noget, der har været inde i sin mund eller noget, men det er jo alligevel lidt klam. Du kan drikke det med det her sugerør på skraldespanden. Det er også ulækkert at se på. Se, Morten! Alright! Den her sugerør her, den er faktisk en fra skraldespanden af. Så det er jo også bare... Ej, Max, vi filmer, ikke? Papirkot med citron i. Eller isterning i underbukser. Jeg tager jo bare isterninger. Everybody sing this song. Oodidoodaday. Så skal du bare ned i mine underbukser. Det er jo fantastisk forsynet, det her. Jeg tager lige nogle ud til at starte med. De var der resten af video, Morten. De skal være der resten af video. Fantastisk lækkert. Kan min klunke overleve det her? Det ved jeg da ikke. Ej, det der gør dig sygt ondt. Ej, hvad laver du? Sæt dig ned. Smør dit ansigt med Nutella eller få klistret en stærk ost i ansigtet med tape. Det går i numsen nu. Max, tag det ud nu. Det er som om, jeg har tisset i bukserne. Ja, det er godt. Sæt dig ned. Ej, må jeg ikke tage det ud nu? Nej, det må Det ryger i hår, vil jeg bare lige sige.
den har jeg ikke haft noget i dilleren. Ej, jeg skulle til at tage den i munden. Mere. Mere. Min ting har taget skade af det her. Okay, super. Det er godt, Max. Ej! Jeg er Nutella i næsen, Morten. Skynd dig. Jeg skal tygge på sølvpapir, eller jeg skal sniffe til dine brugte underbukser. Jeg har hørt, at det gør meget, meget, meget ondt at tygge sølvpapir. Seriøst. Nå, men jeg prøver det bare. Åh, oh, Morten, jeg har det i øjnene nu. Ej, jeg er stadig en isterning. Åh, oh, Morten, skynd dig. Det her det er godt nok også noget af det mærkeligste, jeg længe har gjort. Jeg kan ikke sidde og højre øje med. Hvorfor skulle det egentlig gøre så ondt at tygge på sølvpapir? I like it. Er det der jernsmag, eller hvad? Ja. Det får mig til at bøvse. Sidde med klemmer på næsen hele videoen, eller lave et hak i øjenbrynet. Ah, giv mig en klemme. Jeg har lyst til at spise dit ansigt. Det får jeg til at vide. Åh, det der is der i ryggen begynder at rykke røvhul nu der. Du rører ikke ved det. Okay, Max. Hvad fuck er det her? Slik i Minis øre, eller stik foden ned i toilettet. Åh, jeg græder, man. Okay, jeg slikker Mini i øret. Åh, jeg kan ikke se noget øjnene mere. Jeg kan ikke se noget øjnene mere. Max, du må lige sidde og ofre dig. Max har det fantastisk. Hej, Mini. Jeg er lidt tvunget til at slikke dig i øret. Hvordan vil du have det med det? Hva? Ja. Hvordan slikker øret? Det er da ulækkert, det her. Den gider ikke have det. Det er hundetortur. Men jeg rørte. Det er fint nok. Tusind tak, fordi I så den her video. Det betyder rigtig meget for mig og Morten. Ha' det rigtig godt. Hej. Jeg skal ikke rydde op. Nej. Mm.